Hej og velkommen her i kirken. Normalt så vil der være en masse udklædte børn her i kirken, for det er jo fastelavn. Man vil have flotte kostymer på og komme med sin mor, som måske også var klædt ud, og far og lillesøster eller storesøster, som også var klædt ud. I dag der er jeg her sammen med Alexander og kirkeuglen og Sandra. Og det er vi, fordi vi rigtig gerne vil fejre fastelavn med jer, nu hvor vi ikke kan ses. Vi vil gerne feste og synge og klæde os ud, som vi har gjort i dag. Og så handler fastelavn jo også om noget med tynder og slå katten af tynden, så vi tager en tynde med. Og selvfølgelig om fastelavnsboller. Og jeg elsker fastelavnsboller. Og i dag har jeg bagt den lækreste fastelavnsbolle med nougat og blåbær. Og jeg har faktisk taget den med, så I kan se den. Den er lige her. Ej, hvad sker der, kirkeugle? Hvad er du gang i? Helt ærlig, kirkeugle. Din lille mave kan slet ikke tåle creme og blåbær. Jeg ved, du elsker dem. Undskyld, jeg råbte dig, kirkeugle. Du skal jo være med her i dag, for ellers er det jo ikke sjovt. Er det ikke rigtigt, Sandra? Det er fuldstændig rigtigt. Men jeg tror simpelthen, kirkeuglen er blevet lidt flov. Vi må prøve at se, om vi kan få den til at komme op af sin kirkeuglehule. Men for at gøre det, så er vi nok nødt til at synge vores kirkeuglesang. Det plejer at virke, især hvis det handler om musik og sjov, og der måske er nogle børn, der kigger med. Men lad os prøve at se, om vi kan få den til at komme frem. Jeg sagde det også rigtig højt. Ja, du sagde det faktisk lidt højt. Ja. Jeg tror vi er nødt til at prøve igen. Vi prøver igen. Og se, om den vil komme frem. Vi prøver lige igen. En, to, tre, fire, fem. Så er kirkeuglen med. Ej, godt, du kom frem igen. Fordi det var jo meningen, at vi skulle fejre fastelavn sammen i dag. Og det er jo sådan, at vi har klædt os ud i dag. Nogle af os har. Og Alexander, jeg vil lige starte med dig. Fordi hvad var det værste, du har været klædt ud som? Det var det sidste gang, det var djævlen. Du var simpelthen djævlen? Jeg kan faktisk godt huske, at børnene de blev rigtig bange. Men så er det godt, at du har skiftet kostyme. For hvad er du i dag? Engel. Du er en engel med flot hvidt hår og flotte hvide vinger. Jeg har også klædt mig ud i dag. Og det er sådan, at jeg er en leopard med lange ører. Men det bedste, jeg nogensinde har været klædt ud som, det var et køleskab. Køleskab fyldt med Nutella og Pollock-chokolade og hvidt brød og mælk, så jeg bare kunne åbne det og så bare begynde at spise, når jeg var sulten. Hvad med dig, Sandra? Ja, det passer egentlig meget godt, fordi at jeg har engang været klædt ud som en tandpastatube. Det kunne godt være, at vi skulle have været sammen den dag. Men i dag, der er en zebra og taget nogle flotte zebraører på. Og man får lyst til at synge en fastelavnssang og være klædt ud. Nu her til fastelavn. Men inden da, der tænker jeg, at hvis I ikke allerede har jeres udklædning eller kostyme på, så kan I lige løbe ud nu og finde noget, I kan tage på. Og så kom tilbage, og så skal vi synge. Og så kunne det være, at vi skulle se, om vi kunne give kirkeuglen lidt udklædning på os. Vi har jo taget lidt med. Det kunne jo godt være, at den skulle være en kirkeuglekonge. Det kunne være. Ej, den er vist lidt for den stor. Den er måske lige lidt for stor. Men hvad så med den her? Ej, se nu. En kirkeuglekylling. Og ved du hvad? Kirkeuglen har faktisk fortalt mig, at den altid har drømt om at være en kylling. Den har altid godt kunne tænke sig, hvordan det var at gå og stikke næbel ned i jorden og hive lange regnorme op. Det er måske derfor, der er sket det med fastelavnsbollen. Det kan være, ja. At den vil finde regnorm inde i den.
Men ingen regnorm i den. Nej. Nu skal vi så synge en sang om, man kan gætte, hvem man er. I dag vil jeg fortælle en historie om, da Gud han klædte sig ud som ild. Så derfor så vil jeg først lige tage min ildkappe på. Og den er orange som flammerne. Og så har jeg også noget andet. Jeg har en ildkrave, som jeg også lige tager på. Fordi så ligner jeg lidt den gang, hvor Gud han klædte sig ud som ild. En gang for mange tusind år siden, der levede der en mand, som hed Moses. Og han havde taget sin får med langt ud i ørkenen. Fordi langt ude i ørkenen havde han fået at vide, at der kunne han møde Gud. Og Moses han var gået langt ud i ørkenen og svedte, for det var simpelthen så varmt. Og mens han gik der med alle sine får, så kom han til at tænke på, at de havde snydt ham. For der var kun sand, og der var en klar himmel, og der var en sol, som brændte ned på hans hoved. Men lige pludselig, så kunne han se et kæmpe bjerg foran sig. Og han kunne se et eller andet, som lyste. Og da han kom tættere på, så kunne han se, at det var flammer. Der stod en lille busk, og den var fuldstændig dækket af flammer. Men grenene, de var helt grønne, og bladene, de var helt grønne. Busken, den brændte ikke, selvom der var ild over det hele på den. Og Moses, han gik hen og kiggede på busken, og så sagde han, er det dig, Gud? Er det dig, der klædte dig ud som ild? Og så lød det inden for busken, kan du så se at få de beskidte sandaler af? Du står og taler med Gud. Har du tænkt at stå og træde på Gud med de støvede, beskidte sandaler? Moses, han blev helt bange og skyndte sig at tage sandalerne af og kaste dem så langt væk, han overhovedet kunne. Og så satte han sig ned, og så kiggede han ind i ilden, og så siger han, er det virkelig dig, Gud, der klædte dig ud som ild? Ja, sagde Gud, det har jeg, for jeg kan klæde mig ud som hvad som helst, jeg vil. Og jeg synes, det var lidt sejt det her med, at jeg var ild, men at jeg ikke brændte den busk, som jeg havde sat mig på. Nu forlader vi Moses, som sad der foran den her busk, hvor Gud havde sat sig på som de smukkeste flammer. Det gør vi, fordi Gud og Moses de skulle have sig en lang snak, og det gider vi ikke, for det er lidt kedeligt. Vi vil hellere synge en sang, der hedder Fastelavn er mit navn. Og hvis man derhjemme kan rende ind i legetøjskassen og finde et eller andet, som giver en god lyd, eller lige sætte på pause og tage en flaske og hælde nogle ris ned i og skrue låget på igen, for man må godt lige have et lille instrument i hånden til, når vi skal synge nu. Den var god. Det er rigtig god. Nu kan jeg se, at kirkeuglen den trænger til et lille hvil. Ja. Vi har også festet, og vi har larmet, og vi har hørt fortælling. Så nu tænker jeg, at kirkeuglen lige skal have lov til at hvile lidt. Jeg lægger den ned. Ja. Og synger måske en stille sang. Det var en god idé. Hvis den nu lige ligger ned.
Og kirkeuglen er jo vant til at sidde højt op i klokketårnet og kigge på himlen. Og den elsker at sidde og kigge ud om natten, ud af det lille vindue, og kigge på alle stjernerne og på månen, som er på himlen. Så det prøver vi lige nu at vise stjernerne og himlen for kirkeuglen, mens vi synger en sang, der hedder "Spænd over os dit himmelsejl". Se, at kirkeuglen har hvilet sig lidt nu. Men han er ved at være lidt træt. Så lige om lidt, så skal vi nok til at synge farvelsangen. Ja. Og jeg har også ventet længe nu på at spise min fastelavnsbolle. Og dele den med kirkeuglen. Og måske får Sandra og Alexander også en lille bid. Ikke kirkeugle? Vi kan godt finde ud af noget. Så vi skal sådan set til at synge farvelsangen. Men inden vi gør det, så vil jeg sige, at jeg håber, I får en rigtig, rigtig god fastelavn, selvom vi ikke kan mødes her i kirken, og I må nøjes med den her hilsen, men vi har faktisk lavet lidt mere til jer. Kirkeuglen har lavet en skattejagt, så hvis I har lyst i løbet af vinterferien, så kan I gå ind på Facebook og vores hjemmeside, og så kan I se alt om skattejagten der. Så tag jeres mor og far under armen, eller en storebror eller en storesøster, og så gå på skattejagt med kirkeuglen. Jeg tænker, vi skal synge farvelsang nu, og så lægge kirkeuglen i seng nede i den stille kirkeuglehule. Det er præcis. Faldt kirkeuglen i søvn. Jeg håber, at I rigtig har hygget jer og har været med til at feste, og jeg håber også, at I får en festlig fastelavn og en rigtig dejlig vinterferie. Skal vi høre lidt musik fra Alexander her til allersidst? Måske I kender det.